Velkommen til en video. Lige nu er der en pige, der har sagt til mig, at jeg skal gå med op med hende. Så lige nu følger jeg efter hende. Og jeg er fattig af en eller anden grund. Nej, jeg er ikke forelsket. Nej! Okay, så mere forelsket og mere. Jeg er i gang med at... Hey, tøs, jeg er i gang med at finde et rengøringstegn. Drenge. Se lige! Jeg er her rent faktisk. Yay! Men det kan hun heller ikke. Jeg bor på nummer 18. Det bliver også bare sjovt, når du kan høre mig sige det der. Så kan man bare høre blubber, Oh my goodness, jeg skal lige spørge hende der som lidt. Jeg vil